Og det kommer faktisk i tre forskellige afdelinger. Det kommer dels fra velsignelse, som er beskrevet i Det Gamle Testamente, så kommer der velsignelse fra Det Nye Testamente, og så nogle aktuelle velsignelser her fra vores egen tid ude omkring i verden. Jeg har kigget i leksikon og set, hvad betyder velsignelse? Og der står, at velsignelse betyder overvældende, uforskyldt godhed, fremgang, fred og lykke. Og en anden siger, at det er et ønske om gode afgrøder, god økonomi, lykke i familien og lykke i samfundet. Og den reformatoriske kirkeleder Calvin, han definerer velsignelse således, at det er Guds godhed vist i handling. Alt godt, al rigdom strømmer fra ham, der er godhedens kilde. Vi skal bede sammen. Kære Jesus, jeg takker dig for, at vi må fejre dig i denne dag. Jeg takker dig for det, vi har hørt fra Thailand, og jeg takker dig for, at du vil velsigne grupperne i Thailand. De kristne, som er i Thailands slum, de kristne, som er i Chiang Mai og driver tv-stationen Fredens Stemme, og også thaierne, som ser og lytter til programmerne ud over landet, som bliver sendt fra Fredens Stemme. Og Jesus, så beder vi dig specielt for flygtningelejren. Det er grusomt, det vi ser og det vi hører om folk, der bliver lemlæstet, der mister arme og ben og hørelse og syn. Men Jesus, jeg beder dig om, at du må komme. Du må komme til dem med opmuntring og hjælp. Og jeg takker dig også for hjælp, også her fra Danmark. Og Jesus, nu beder jeg dig om, at vi må tage imod dit ord. Og jeg takker dig for, at din velsignelse, din overvældende godhed, den må fylde os, og vi priser dit hellige navn. Amen. Vi skal læse fra 4. Mosebog, kapitel 6, fra vers 23 til vers 27. Herren talte til Moses og sagde, sig til Aaron og hans sønner, sådan skal I velsigne israelitterne og sig til dem, Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Sæt mit navn på israelitterne, så vil jeg velsigne dem. Det var sådan, at da folket de havde forladt, Israels folk de havde forladt Egypten, så startede der en ny æra, der startede en ny tid for folket. Man fik en fast gudstjenestefejring. Og det var jo sådan, at Aaron han var Moses' bror. Moses var politisk leder og ledte det her store folk. Han var også dommer, og egentlig var han også religiøs leder, men det var alt for stort et arbejde, og derfor blev Aaron, broren, indsat som ypperste præst, som den øverste præst, og hans sønner, de hjalp så til med denne præstegerning. Og som en del af gudstjenestefejringen, så havde man så den aaronitiske velsignelse, og det har man fremdeles. Så jeg er sikker på, når man fejrer gudstjeneste i Krystalgade i København, så hver eneste sabbat, så lytter man til den aaronitiske velsignelse. Og så er den gået ind i den kristne tradition også, og den bliver flittigt brugt ud over verden, når der fejres gudstjenester i alle mulige kirkelige retninger, og vi er også vant til at slutte vores gudstjeneste med en velsignelse. Når jeg tænker på den aaronitiske velsignelse, så tænker jeg altid på 4-tabellen. Det kan godt ske, det er fordi jeg er tidligere skolelærer. Men 4. Mosebog, kapitel 6, vers 24, det er den aaronitiske velsignelse. Så husk på det, så er den altid let at finde. Og det er sådan, at Gud selv er årsag til al velsignelse. Velsignelse betyder nemlig, at man får sat Guds navn på sig. Og i bibelsk betydning, så er navn ikke bare sådan en betegnelse, man får på sig, sådan at man hedder Annie Brandt eller Knud Erik Larsen. Nej, så er navnet også udtryk for nogle personlige egenskaber, som den person, som har navnet, rummer. Og i dette tilfælde, så er det Gud selv, der bliver sat på navnet igennem velsignelse.
Velsignelse, det er altså en konkret handling, og på den måde knytter vi os selv og vores børn til Guds velsignelse. Guds velsignelse, det er noget permanent, det er noget vedvarende, det er noget Gud han har lovet, og det er noget, som ikke bliver trukket tilbage, fordi den er udtalt på Guds vegne, og den er udtalt med Guds fuldmagt, og når Gud han giver fuldmagten, så står han også bag den. Gud selv, han er velsignelsens kilde. Han er årsag til al velsignelse. Når det går os godt, så er det på grund af hans velsignelse. Og den første person, som blev genstand for den der velsignelse, det er Abraham, troens far. Og det står i 1. Mosebog, kapitel 12, hvordan Gud, Herren, han taler til Abraham. Men Gud, han taler til mange mennesker. Han taler til dig, og han taler til mig. Han sender sit budskab og sit kald ud hver eneste dag, men det, der var specielt for Abraham, det var, at han tog imod Guds kald. Og hvor Gud, han så siger til ham, forlad dit land og din slægt og din fars hus og drag til det land, jeg vil vise dig, og jeg vil gøre dit folk stort, og jeg vil velsigne dig, og jeg vil gøre dit navn stort, og du skal være en velsignelse, og jeg vil velsigne dem, som du velsigner, og jeg vil forbande dem, som du forbander, og igennem dig, så skal alle jordens slægter velsignes. Så det var jo lidt af et budskab, som Abraham han fik. Men det første budskab, han fik, det var, at han skulle rejse sig op, og så skulle han forlade det sted, hvor han var. Det er jo vækkelse. Når vi kommer i bevægelse, så er det jo udtryk for en vækkelse. Men så siger han også samtidig til ham, du skal drage det sted hen, som jeg siger til dig, du skal drage hen. Og så skal du være en velsignelse. Og jeg er sikker på, at det er også det Gud, han siger til hver enkelt af os. Det er ikke sikkert, at vi har lyttet til hans stemme endnu, men han siger til os, at vi skal være en velsignelse. Vi skal være en opmuntring, hvor vi er og hvor vi færdes. Men tænk sig, han siger også til Abraham, og det kan vi jo slet ikke forstå, fordi Abraham, han er jo gammel, og hans hustru Sara, hun er også gammel, men så siger Gud alligevel til dem, igennem dig, eller det er Abraham, han siger det til, igennem dig skal alle jordens slægter velsignes. Og vi ved jo, at det er rigtig lang tid siden Abraham, han levede. Det er måske 4.000 år siden, han levede, men tænk sig, igennem denne gamle mand, for så lang tid siden, så skal alle slægter velsignes. Og i vers 4 her, der står det også, at Abraham han reagerer på den, for han drog afsted, som Herren han havde befalet, og han modtager velsignelsen, og han bærer den også med ud, for det er jo gjort igennem hele det jødiske folk, og så ved vi jo, at Jesus han var født ud af Davids hus og slægt, og når vi så er kristne, så er vi indpodet på ham. Så igennem ham har vi så også velsignelsen. Men hvis vi fortsætter i 1. Mosebog, kapitel 22, vers 17 og 18, så giver Gud sine løfter til Abraham, og de er meget betydningsfulde, og de er tredelte. Og den tredelte velsignelse, som Abraham han udtaler til Israel og til Guds folk, til dig og til mig, gælder stadig. Og det er så sådan, at han lover, Gud han lover, at Abraham han skal få et frugtbart land, og han skal få et folk, som er så stort som sandet ved havet spred, og så skal han få en evig velsignelse, både over landet og over slægtet. Landet, det så jo rimeligt ud, for det kunne han jo se, da han flyttede sine kvægjorder derhen og sine folk hen til det nye land, så kunne han jo se, at det var et frugtbart land, så det kunne han sande sig i agt og tage imod. Men det andet, det der med at få en slægt, der er så stor som sandet ved havet, det er noget, som virker fuldstændig fjernt, må det gøre. Men også det, at det skal være en evig velsignelse, en evig rigdom, og både over landet og over slægten, det er selvfølgelig også svært at forstå, eftersom han ingen børn har endnu. Men der står, at Abraham han blev så rig, at hans hyrder havde problemer
med Lots hyrder. Fordi Lots hyrder, de var jaloux over Abrahams rigdom. Så velsignelsen, den kom virkelig til udslag igennem den måde, som Abraham, han drev sit erhverv på. Og der er nogen, der mener, at Abraham, han simpelthen var verdens rigeste mand i sin tid. Og da han så døde, så kaldte han sine to sønner, Isak og Ismael, ind til sig, for at de kunne få velsignelsen. Og Isak, han får så velsignelsen, som vi kan læse i det gamle testamente, igen et frugtbart land, et stort folk, en evig velsignelse over slægten og folket, og det gentager sig til hans søn Jakob med de tre ting. Og Isak, han blev faktisk så rig, står det så, filistrene, de blev misundelige på ham, de blev vældig jaloux på ham, fordi han var så rig. Et udtryk af Guds velsignelse, men med hensyn til slægten, så var den jo stadigvæk lille, for Isak nåede jo kun at få to sønner. Lidt bedre gik det med Jakob, som fik 12 sønner, og i hvert fald også en datter, som er beskrevet i det gamle testamente. Og så går det videre. Moses leder, først Jakob, han leder folket til Egypten. Der er det 70 mennesker. Slægten har vokset, så det er 70 mennesker. Det er jo heller ikke ret mange, men velsignelsen, den er over dem. Og så går det 400 år, hvor de er i Egypten, og nu er folket vokset til 2 millioner. Så man kan godt se, at antallet det er steget voldsomt. Men nu er der problemet med landet, for Israel står uden land. De er i Egypten som slaver, men løftet om velsignelsen er der stadig. Og de kommer jo også tilbage og indtager landet. Og senere ser vi så om Israels storhed og under kongerne Saul, David og Salomo. Og der ser vi virkelig Israels storhedstid. Et stort land med et stort folk og med en umådelig rigdom. Og så kommer David. Og David, igennem David har vi jo, som jeg allerede har nævnt, vores velsignelse, fordi Jesus var Davids hus og slægt. Og i troen på Jesus, så er vi indpodet i den velsignelse, som Abraham har givet. Ja, det er den største velsignelse, der nogensinde er givet til jorden. Det var jo, at Jesus han blev født. Og så vil jeg gå lidt videre til det nye testamente. For vi er også vant til, her i menigheden og i kirken i øvrigt, at tage imod den apostolske velsignelse, som står i 2. Korintherbrev, kapitel 13, vers 13, hvor det jo bliver udtalt, Herren Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med jer alle. Det er apostlen Paulus, der udtaler det over menigheden. Han ønsker virkelig Guds godhed, han ønsker virkelig Guds velsignelse ud over menigheden, ud over verden. Og det er også sådan, at de fleste breve i det nye testamente, de begynder med en velsignelse. For eksempel 2. Korinterne 1, vers 3-4, lovet være Gud, vor Herres Jesu Kristi far, barmhjertighedens far. Alt trøst Gud, som trøster os under vores trængsler, så vi kan trøste dem, der står i trængsler. Så det er et løfte om, at Gud han må være med os, når det er svært. At han vil velsigne os, når vi virkelig har brug for det. Men også, at vi må være med til at trøste, hvor der er brug for trøst, og vise godhed, hvor der er brug for godhed. Det er velsignelse. Det er velsignelse, når Gud han rækker ud til mennesket. Og for fængslet i Rom, der skriver Paulus også i sit fantastiske brev, lovet være Gud, hvor Herres Jesu Kristi far, som i Kristus har velsignet os med al den himmelske verdens åndelige velsignelse. Det er Efeserbrevet, der skriver det. Det er til menigheden i Efesus. Paulus han siger, at han virkelig vil love Gud, som er Jesu Kristi far, fordi han i Kristus har velsignet os med hele den himmelske verdens åndelige velsignelse. Det er noget, der vil noget. Tænk sig, hele den himmelske verdens åndelige velsignelse, den er over os i Kristus. Det er en velsignelse, som giver os ægte glæde, som er uafhængig af omstændighederne. Tænk sig, fra et romersk fængsel, som ikke var det mest attraktive at sidde i, der er det, at Paulus, han i den grad føler sig velsignet, så velsignet, at han skriver de her fantastiske kærlighedsbreve. Vi kan fortsætte med Filipperbrevet, hvor han siger til menigheden i Filippi, glæd jer altid. Lad alle mennesker mærke, at I har et mildt sind, Herren er nær.
Paulus, han oplever virkelig Guds velsignelse under sine prøvelser. Det kan vi ikke forstå, for vi klynker jo let, når vi kommer ud for noget, der er svært. Det er så synd for mig, at jeg er udsat for så mange prøvelser. Kære Gud, hjælp mig ud af prøvelserne. Det er jo menneskeligt nok, men Kristus, han er meget større, fordi han ønsker at velsigne os med hele den himmelske åndelige velsignelse. Det er også det, der kommer til udtryk, når vi holder barnevelsignelse. Vi holdt jo en dejlig barnevelsignelse sidste søndag. Den ene af børnene, han havde godt nok et vældig skab, men han modtog den velsignelsen alligevel, hvor Jesus, han siger, lad børnene komme til mig. Dem skal ikke hindre, for Guds rige hører dem til. Et vældig løft om en velsignelse over børnene, og det er også det, vi som menighed virkelig har brug for, at føre videre til børnene, at Gud, han ønsker at velsigne børnene, Gud, han ønsker at velsigne generationerne, og Gud, han ønsker at velsigne nationerne. Så vil jeg gerne komme med nogle få rapporter fra vores tid. Og jeg har modtaget nogle fantastiske beretninger fra den organisation, der hedder Åbne Døre, i deres blad, som på sin vis er forfærdelig. Den beskriver nogle af de ting, næsten som vi har set på videoen fra, eller på billederne fra Thailand og Burma. Men alligevel, midt i de der ekstreme forfølgelser, så er Gud nær. Der var en streng iransk muslimsk familie, hvor konen og børnene kommer til tro på Jesus. Manden slår konen og børnene og forbyder dem at komme i den kristne menighed. Men de fortsætter deres liv med Jesus. Det at manden, han er en tyran og slår dem, det kan ikke holde dem tilbage. Så prøver han at kvæle både konen og børnene. Og det lykkedes for dem at flygte fra ham. Men tænk sig, så melder han dem til det hemmelige politi. Dels at de er blevet kristne, og dels at de har været så frække at forlade hans hjem. Nu kommer manden i tvivl, om det er det rigtige, det han har gjort. Så han vælger en helgardering. Han vælger at bede både til Allah og til Jesus. Han vil prøve begge muligheder. Og da han beder til Jesus, så får han et syn, og han ser, at Jesus kommer ridende på sit æsel ind i Jerusalem. Det bøjer hans hjerte. Han opsøger sin familie og beder dem om tilgivelse, og efter sin omvendelse, så beskrives han som en nutidig iransk Paulus. Guds velsignelse er kommet over ham. En anden beretning, det er en afghansk muslimsk mand, der får en bibel foræret. Han har 7 børn, og han er meget fattig. Han har en pige, som er handicappet. Men tænk sig, da manden bragte bibelen ind i hjemmet, så begyndte pigen at gå. Sikke et mirakel. Jeg kom også lige til at tænke på, da vi var i Thailand for 10 år siden, og vi var ude i slummet, som Jakob han også lige har fortalt om. Der havde det været en forfærdelig brand hen over det der fattige, fattige område, men i et hus, hvor der lå en bibel på et bord, der var branden bare lige stoppet. Den bibel, den skulle ikke brændes, og det har været et vidnesbyrd. Mange var kommet til tro der i slummen. Men her i hjemmet, da manden bringer bibelen ind i hjemmet, så begynder pigen at gå her i Afghanistan. Og pigens gang, den bliver hurtigt stabiliseret. Og da naboerne så hørte, at familien var blevet kristen, så begyndte de at chikanere. Der var ingen lokal kristen menighed, så de måtte fejre deres gudstjeneste derhjemme. De lyttede til kristne radiostationer, og på den måde blev de opbygget. Og senere vælger familien så at flytte et sted hen, hvor der er en kristen menighed, som de tilslutter sig. Men deres tro på Jesus, den vil de ikke opgive på grund af forfølgelse. Guds velsignelse var kommet ind over det hjem. Og så til sidst, en nigeriansk evangelisationsgruppe kom til en by og viste en kristen film. Islamisterne, de var rasende. De blev så rasende, at de hentede en dunk benzin, for nu ville de brænde de kristne, så kunne de komme af med dem. Men så kom de efter. De ville hellere hælde al benzinen omkring dem, for så kunne de stå ved siden af og se på lidelserne. Så skete der et mirakel, ligesom det,
at der er beskrevet i Daniels bog, hvor at Daniels venner blev kastet i den glående ovn. Ilden rørte dem overhovedet ikke. De kunne totalt uskadte og glade pakke sammen og rejse hen til den næste by og vidne om Guds mægtige velsignelse, hans beskyttelse og hans kærlighed. Og så er spørgsmålet så her til sidst. Synes du, der er velsignelse over dit liv? Jeg husker, Eigil Toft, han sagde, vi behøver næsten ikke at udtale velsignelsen, for jeg føler mig i hvert fald så velsignet nu, her hvor at jeg har delt Guds ord, og hvor vi har sunget lovsang sammen. Men oplever du velsignelse, så kan det også være, at Gud han inspirerer dig til at give de gaver tilbage, som han har betroet dig, så de kan være til en velsignelse andre steder, for eksempel på missionsfelterne. Og har du ikke set de der fantastiske illustrationer, som er her, om arbejdet, som er i Ghana, arbejdet, der er i Grønland, arbejdet, der er i Thailand, og arbejdet, der er i Rumænien, så er det virkelig en kilde også til at se, at Gud han velsigner på missionsmarkerne. Og så er det også en kilde til at sige til os, at vi skal være med til at ofre. Kender du ikke Jesus i dit liv, har oplevet ham som din frelser, så skal du tage imod ham i dag. Fordi han er al godhed skiver. Han har en overvældende godhed, som er helt uforskyldt, og den vil han give til dig. Han ønsker fremgang og lykke for dig. Han ønsker, at du skal få gode afgrøder, god økonomi, og at din familie skal være lykkelig, og at du også skal leve i et lykkeligt samfund. Fordi Guds godhed, det er Guds handling. Han ønsker virkelig, at rigdommen fra ham skal strømme til dig, fordi han er godhedens kilde. Amen. Kære Jesus, jeg takker dig for din velsignelse. Jeg takker dig for din nåde. Jeg takker dig for din kraft og for din kærlighed. Og Jesus, så takker jeg dig for, at du ønsker at møde den enkelte her til frelse og til lægedom og til fornyelse i vandringen med dig. Og Jesus, så takker jeg dig for, at vi kan lovsynge dit hellige navn, fordi du er hellig og du er ren. Kære Jesus, vi priser dit hellige navn. Og nu synger vi et par lovsange, og der er mulighed for forbøn. Forbederne er klar til at bede for dig, hvis du har behov.